Hvad så der, Mike? Hvad så der, Mike? Vi skal til åbning på den nye Disney Store, og det bliver super fedt. Vi har nøgler det hele, og jeg håber, vi kan kigge med. Kom så. Disney kan noget helt specielt. Og når man tænker på Disney, tænker man på børn, magi og eventyr. Men Disney er ikke kun for børn. For eksempel mødte jeg min ven, Kim Bodnia. Jeg synes, at det er fantastisk. Og min anden ven, Jonas Schmidt. Jeg synes, det er en rigtig fin butik, faktisk. Ja. Og jeg er sikker på, at mine drenge, Karl Erik og Svend, de også synes, den er mega fed. Måske synes de, at den er federe end jeg synes. Jeg elsker legetøj, så jeg er trods med. Hvad? Ja. Er det godt, når det er rigtigt? Ja, og det er helt meget. Er det ikke også, fordi det er helt nyt? Måske hvis du kommer ind om en måned, så er der møgfest. Så må vi se, om det bliver slidt. Vi ses. Og der er masser af lækker mad og drikke. Jeg har et fad med kæmpe rejer i mandelfest. Og min veninde, kronprinsesse Camilla, er Rosenborg. Jeg synes, den er vanvittig for træning. Yes. Den er så flot i parken. Og det er absolut ikke sidste gang, jeg kigger ind forbi Disneys nye butik inde på Strøget.